Jeg hedder Lady Min, og jeg har strifitness.dk. I er med på min løbetur igen i dag. Og jeg vil gerne dele nogle tanker med jer, og nogle erfaringer, som jeg har, omkring det at blive glad igen. Og nogle gode ord for det er også det der med at få kalibreret kroppen. Hvis man er rigtig ked af det, eller sur, eller trist, eller ugidelig, og man kan mærke, at der sidder en masse ophobede ting inde i en, der gør, at man ikke kan komme videre med det, man nu skal, og man ikke kan komme ud af det, man ikke kan blive glad igen, eller bare blive normal igen, hvis man kan sige det sådan. Så har jeg nogle teknikker til, hvordan man får kalibreret kroppen, hvordan man ligesom, nogle ting, som gør, at kroppen nulstiller, så man kan starte fra neutral eller blive helt op og komme op og blive glad igen. Jeg ved det, fordi at jeg har brugt det rigtig meget, de her ting, som jeg siger. Jeg snakker ikke om noget, som jeg ikke har prøvet rigtig grundigt på min egen krop. Og jeg ved det, fordi at jeg har ADHD, og fordi jeg er kvinde, fordi at livet har slået koldbøtter med mig. Og så har jeg noteret mig, hvad det var, der gør, at jeg kan blive glad igen. Hvad det er for nogle ting, der gør mig glad igen. Og det er faktisk sådan lidt en tommelfingerregel, som langt de fleste mennesker skal bruge. En ting er, at når man er trist og ked af det, og gerne vil kalibrere kroppen, det er at få pulsen op. Pulsen op. Og hvis man ikke er i super god form, så behøves det, så må man bare sådan få den så højt op, som man nu kan. Men det allerbedste, det der virkelig virker, det er høj puls. Godt, at man ikke gider, men du bliver så glad igen. Det kalibrerer kroppen. Og jeg snakker sådan måske, man kan løbe intervaller. Det gør jeg, fordi jeg ikke gider at løbe i en halv eller hel time i træk. Min krop vil ikke. Den siger stop for hver trin, og ikke finder undskyldning for det. Så jeg er intervaltræner. Men bare jeg sørger for, at intervallerne er høje. Så de høje intervaller er høje. Så jeg får pulsen op. Så løb eller pulsen op. Eller træn et eller andet. Det du gider. Det du synes er sjovt. En anden god ting er også orgasme. Genialt. Man er kalibreret bagefter. Man er glad bagefter. Jeg har i hvert fald aldrig oplevet andet. Og hvis man ikke har nogen at gøre det med, så hedder det selvsex. Yes. Altid klør 5 lige ved hånden. Der kommer mennesker gående forbi. Hej! Og en anden ting er at sove. Det der med at få en god dyb søvn. Det er kalibreret. Ofte kroppen, ikke altid. Men det virker tit. Hvad er der mere? Kalibrering af kroppen. Jo, noget som jeg har god erfaring med. Det er, og det er jo ikke sikkert, at alle har mulighed for det, men kold varme, kulde varme. Så det der med at gå i sauna og sidde der til, man er så varm, så man virkelig ønsker sig noget rigtig, rigtig koldt. Og så går man så ud til den kolde spand eller den kolde bruser, og det skal helst ikke bare være sådan semi-koldt, en uge eller koldt. Det skal være sådan, hvor det hele er ved at krampe op, og man næsten ikke kan bevæge sig koldt. Og det skal være hele kroppen. Hoved og hals og nakke og bryst og mave og lænd og misfække, det hele skal bare få det der kuldechok. Ind i varmen igen. Ups, ind i varmen igen. Og ud i kulden igen. Ind i varmen, ud i kulden. I hvert fald 3 gange. Og efter sådan en halv time med varme kulde, så prøv at mærke efter din krop. Du er kalibreret, og du er glad igen. Og det er sådan med søvn, det er ikke altid, det virker sådan hele vejen igennem, men du har det bedre. Ja, det er de ting. Nogle siger også danse, men det er lidt ligesom at få pulsen op. Ikke? Det der med at høre noget musik, og så bare tage det, der dur. Det du ved, som bare altid er dur for dig, din yndlingsmusik. Og så kan man altid høre lidt videre og tænke, den her, den er også god. Noget, der rykker din krop. Noget, der ligesom får dig til at bevæge dig, hvor du ikke kan stå stille. Nå, så det var kalibrering, må man sige. Jeg har holdt mig inden for 5 minutter i dag. Nice. Jeg har tænkt mig at blive ved med at uploade det her på YouTube, hver gang jeg får nogle skøre idéer. Jeg skal sige, at jeg er ikke coach, jeg er ikke psykolog. Jeg er bare menneske, og jeg vil gerne dele mine erfaringer med dig. Ha' en god dag. Hej.